Welcome for today's stream. It's gonna be a Sufferday. A lot of up and down. Together, we just start the days with the bees. About to hang on to the punches to get the nice drafting so far. Start off with the jungle circle reverse, going for the every come
really forward for final climb. Riders joining this Sufferday. 100 plus kilometers. Not a race for me, it's a challenge.
on the way up. There are times when I find my own rhythm. Hang on to this guy.
relaxing a bit. It's a long way to the finish line. Nice group here. 3.7 would be nice for me. 3.5. Long on the longer distance. That we are a little bit larger group now. Thank you.
are strapping on. Warming up still. Might be also loose a little bit. Follow my legs. All those guys flying on their mountain bikes. Thank you.
fine. Fine now. Thank you.
hear you. Oh my God.
smell. Almost at the top. An average of 270, right? Thank you.
almost at the top. That's nice. Waiting for us. Last night.
on last night. Bit of swine to foot. Long way to the finish line yet. Still going okay. Nice for this. Downhill. Almost at the bottom.
the battle for the silver medal today here. There are one B rider, 1.5 minutes in front of us. Yes, we are the first B riders. Raise that much lift power. It is. Long way to go, only 40 kilometers so far. We need 70. Not sure what up. What's up next? I'm not a fan of this one. This is fun.
Jeg vil stikke af med dem da. Her er ro på dem. Og lang vej igen. Men tak for det. Op til en gruppe foran os. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg kaster mig ud i dag. Jeg er ikke engang halvvejs endnu. Har vi snart de to rytter her foran os. Nu har vi en B-rytter foran dem. En der hedder T. Vejle. 14 sekunder foran os. Han ligger nemlig nummer 2 i det samlede. Jeg kan også sige, at det kunne jeg heller ikke. Det kan jeg starte med. Der kunne jeg næsten ikke klare at følge med. Men lige den i løbet. Jeg tror ikke, at det bliver mit problem at køre distancen. Det er mere det der med at skulle sidde på cyklen så lang tid. Jeg plejer at få den deroppe i nakken. Og der vil jeg prøve at strække lidt ud en gang imellem. Og lige løsne den op. Så er det spændende en del. Hvor en sprinter så der på kanen. Vulkanen er også okay. Den er ikke så stejl. Den er lang. Ej, jeg tror jeg kører omkring 50 eller sådan, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Jeg er ikke helt sikker med det der. Take me too far.
meget nede i bakken. Jeg synes, at det skal lidt op og ned i fart, eller juler lidt mere. Så synes jeg, det er dejligt lige at kunne skifte gear ned, eller skifte gear op, eller andet. Og ja, man skal da også skifte gear lidt. Der er en B-rytter foran os her. Martin Pedersen fra KST. Ellers er fronten af B samlet her. Sammen med selvfølgelig nogle A-rytter også. Vi nærmer os vulkanen. Jeg har ikke sat mig så meget ind i det der med, hvad der er super godt at stå. Jeg skifter lidt cykel nogle gange i spillet. Bare fordi jeg tænker, hvis jeg kan vinde bare et sekund eller to på et eller andet, så gør jeg endelig det. Det er ret fedt det der ved starten, man ser bare den rykker sig. Jeg har begyndt at bruge sådan et online program, som tracker alle mine træninger og løb indenfor og udenfor. Jeg får sådan en formkurve op. Jeg kan prøve at finde frem her lidt senere, men det er ikke noget for. Jeg er lige kommet op over den vulkan her. Og med den her kurvetingest, den bruger også data fra Strava af. Bare lidt bedre. Det er mere, hvis det er nedkørsel, og jeg har overskud til det, så kan jeg sagtens, der træder jeg nemlig ikke. Triller jeg bare med jo. Jeg kigger lige på det.
skal først lige op over den her. Den er hårdt. Det er sådan 7-800. Måske der mere. Jeg kan den ene stram. Nogle gange sådan puls, eller sådan noget, hjertebanken noget. Der går min puls, så er det omkring. Jeg har en makspuls omkring 175, tror jeg, 76. Og hvis det begynder at nærme sig, det er stille og roligt, så er jeg ved at bremse. Og hvis den hamrer op af lige pludselig, så er det fordi, jeg har været hjertebanken nogle gange. Almost halfway. Jeg burde have en banan med eller et eller andet. Nej, bare ikke. Jeg har 4 dunke med energi. Energidrik. Og så har jeg en energigel, hvis jeg går helt i sukkerkold. Altså, jeg får en god tur om morgenen inden. Vi skal op og have draftet. Ole, du kan ikke komme ind der. Mor skal hjælpe dig. Mette! Jeg har lukket formen her. Nej.
fordi min datter har prøvet at komme ind. Åh, tak. Og der er lidt lille smule dværft der. Jeg må gerne have døren stå, det er fandme. Der er lidt draft der, så er nogle steder på vulkanen, hvor det går lidt ned. Også. Almost there. Jeg har lige 2 sekunder på vej. Jeg skal lige op her.
udvinge ud i et skur. Værsted. Jeg vil tjekke min setup. Prøv at vende på min Facebook-side. Står øverst. Der er nogle billeder af det. Jeg står og lyster på det. Det her er den her graf her, der er med. Her er sådan en oversigt over, hvor mange dage jeg har kørt. Hvor langt jeg har kørt. Og så videre. Står også, hvis jeg har kørt nogle bestemte intervaller, kommer den på her. Så er der også en graf, som opdateres hele tiden. Står med fitness og hvor træt jeg burde være og min vægt og FTP og sådan noget, jeg kan begynde at se en powerkurve her. Sidste 42 dage, sidste 84. Den her sæson, sidste sæson. Sæsonen inden det. Nogle følger. Forbedringer og sådan noget. Den hedder intervals.icu. Gratis. Jeg kan godt lide sådan en, også det må godt føle okay, i dag gik det på fik så godt, men det hele det giver noget, det giver noget til det samlede regnskab, og det synes jeg er fedt, man kan følge med i, på den måde. En god ting at lære i Swift er også, det er hvornår du skal spare kraft, og hvornår du skal. Og det her draft, det betyder enormt. Selvfølgelig skal man træde, men hvis du kan spare cirka 1 watt per kilo, vil jeg ligge lige bagved ham foran. Så gør det, så har du måske mere energi til afslutningen. Men selvfølgelig hvis du vil. Rest dig selv helt vildt, så kan du selvfølgelig gå op og tage dine føringer. Nu tænker du, har overskud til. Og så vær opmærksom på det der med, de steder hvor det falder med 5%. Og du kører over 57 km i timen, så kan du gå ned ad super top. Og en god idé, hvis man har luft til det, lige at give et par hårde tråd inden. Og så bare ned. Ja, men jeg kender det godt. Kender det godt. Og så her, der prøver jeg lige at få bare lige løst på lidt op i benen. Der har vi nok ikke helt fart nok på, men der er også
Markus, willst du das mit abnehmen? Jeg kører mange gange med, hvad hedder det? Om torsdagen kører portion. Vi deltager i sådan noget, der hedder team time trial. Og vi kører et hold. Der er maks. 8 mand på hver hold. Og så gælder det om på holdet at sætte den bedst mulige tid. Det er så fjerde mands tid, der tæller. Det vil sige, at man skal bare sørge for at få fire mand over. Og målstrengen. Men der kører jeg sammen med A plus og A-rytter, som bare ligger og tonser. Ej, jeg er også kun med lidt i starten, så det hænger jeg bare på. Prøver, så går det nu gerne. Men det er også en måde at presse sig selv på. Prøv at se, hvad vi skal i gang med her næste gang. Jeg har alligevel 50 km nu. Jeg skifter også mest. Jeg skifter rigtig meget med at køre løb der tirsdag og torsdag aften. Og ellers køre nogle zone 1 ture om formiddagen. Det er så utrolig vigtigt det der bare at bygge på ens grundform. Lige nu deltager vi tirsdag aften i UX-Cup. Det var meget sjovt at dele af. Men der var sindssygt mange folk til start. Hvis jeg går og får brygge ham der Vejle mand. Vi er oppe over det her op og ned. Thank you.
ligesom mig, eller hvad? Jeg har kørt så mange udendørs ture, vil jeg sige. Jeg synes, det er svært på det her. Ja, der er nogen, der ligger og sparer sig lidt til en sprint. Fordi de gør, at have nogle point eller vinde. Men er det dumt? Nogle af de andre, der bare prøver at lave et eller andet. Jeg prøver også nogle gange at spare mig lidt, hvis jeg ved, der kommer et eller andet sindssygt, som jeg har svært ved, og som jeg skal bruge nogle ekstra kræfter på. Så er det dumt at køre sig hegn inden, og så ikke komme med mere op over. Jeg tror, at mange af dem ligger nu her i det felt her, de ligger der ikke. Og giver den fuld gas. De ligger sådan og triller med. Der er jo 45 km igen. Kommer lige op og tager en lille kort føring og så der igen. Ja, vi har været over Epic Camp. Vi har været ude i junglen. Vi har været op af Atopia Camp.
Ja, vi får den på reverse nu her. Altså på bagsiden af, hvad hedder det, hvor to vi er kommet. Jeg vil sige, det hjælper lidt, at du er med i chatten derinde. Så går tiden hurtigere. Og så har jeg noget musik i ørerne også. Jeg havde lidt håbet på, at min holdkammerat der, Kevin Larsen, han havde været på, men han har ikke lige overskud til at snakke endnu. Men altså nogle gange, når jeg kører længere ture, så til der en filmbord eller andet, og så prøver at slappe af til det. Jeg tænker mig ikke så meget over tiden, hvis det er en god film. Nej, men det snakker også om det der med at bare få nogle Det er 2,5 år.
til hver udfordring. Så er bare at tænde nogle træner. Nogle træner. Nogle træner, så tager I den workout, som du kan holde. Og så vælger ruten op, at jeg håber, at jeg kan svømme. Jeg tror, at der kun det workout. Jeg sat til, at du får en masse højde med dig. Jeg vil bare i gang med det i hvert fald. Sådan gør jeg. Det er en god idé, at man sætter nogle personlige mål. Jeg håber ikke, jeg brænder sammen, men jeg kører den her. Han er bare en fældig god rytme. Han er skide med de andre.
har ikke så meget luft lige nu heroppe.
Right, they will. So am I. That's all I like. Hey, Guido. I've got four beat Guido for one. It's not gonna do that.
sur over, men altså. Kigger vi lige lidt, og så går vi ned i den her supertøj. Så vi når det. Jeg tror ikke. Jeg tror simpelthen, at vi skal op til den her. Jeg håber det heller ikke. Oh, thank God. Vi er klar til at give noget gas her rundt i svingen. Kommer han lidt. Men der kommer sådan lidt stigning. Så er det jo klart det. Det er helt regn med tiderne, når det går nedad. Ej, vi skal bare have noget, så sparer du altså bare meget op over. Hvor er det lige lidt her?
I thought about messing that egg in. Think of these all. Hey, I'm actually going to work there. You got caught for being on. Det er vågen her, og ikke prøve at lave nogle huller. Du har kunnet mærke den her læg. Ej, jeg troede lige, vi fik noget mere nedkød. Velkommen til. I hvert fald udstrækning, og så hjælper rigtig meget. Går det godt i tønder? Løb, men er det længere af slagsen? Hvor byder det løb? Den er så meget. Det er 110 km. Jeg har kørt 86 km. Helt sikkert. Han er ondt nogle steder, så i hvert fald gør jeg lidt med det, når jeg strækker ud. Jeg prøver at ændre position på cyklen mange gange. Ej, det er lidt mobilt. Jeg ved ikke, hvad jeg går ind til.
nu på en tur ude i junglen, og så tilbage igen og sådan. Åh, prøv lige, mand. Nu er jeg mere op ad. Synes, jeg begynder at være der nu. Det er slet ikke en valgmulighed. Jeg er også bare med i den gruppe her. Jeg kan også se, at Jan og vi gør heller ikke rigtig noget. Vi trækker alle sammen luft. Jeg håber ikke, at jeg får noget krampe i lægget eller et eller andet. Så må jeg lige trække den ud eller et eller andet. Fint, jeg får julet en del. Uden at presse benene. Så er ned ad bakke, det. Det er nice. I'm jealous of this. Bare lige for at få lidt ekstra i depoterne. Ja, vi får en ned ad bakken, men nu kører vi op om lidt. Hvis man kigger helt op i højre hjørne,
sådan en lille kort ligner det. Og i bunden af det kort, der er sådan en lille markering med noget lidt mørkere. Så ser vi jo bare nede mod midten. Så skal vi op igen på den anden side. Så flader den ud lidt, og så kommer vi op ad bakke. Ja, lige nu er jeg på 0. Jeg bliver flader det ud. Og så lige om lidt, der kommer den til at være plusprocenter. Det er ikke. Det er ikke vanvittigt. Ja, jeg er meget ud af junglen her jo. Åh, krampe. Åh, jeg vil se, at jeg bliver krampe her. Pis, mand. Ja, det er lidt skidt. Yes.
turn it off at all. Like, oh. And you know, just let me come on. Jeg ved, at jeg finder mig en jule. Fremad. Jeg var lige der til at træde. Præstede det igen, så kom den bare. Ja, nemlig. Jeg kan ikke engang hænge på den gruppe, der kommer nu. Hello. Det er så godt. Ja. Det er næsten 2 minutter for at springe den der. Det var fint at have lagt i en gruppe, der kunne have hjulpet lidt på farten, men på det lige stykke, der kom. Nå, skidt pyt, det er god træning. Det er sådan 1500 højdemeter. Det er mange.
ikke mærke krampen lige nu, men jeg kan komme lynhurtigt igen, tror jeg, hvis jeg presser for meget. Okay, jeg må ikke presse hjem over hovedet og bare hold for dælen med den næste. Sådan indersiden af lårene. Oh. Indersiden baglår. Og hun er uddannet fysioterapeut, så det kunne hun da godt gøre. Jeg sender lige en SOS. Så er vi kørende igen, så må vi se hvordan det går. Og vi er også snart på toppen, kan jeg se. Hun løber det, i stedet for. Ja, tak skal du have. Tak skal I have. Jeg håber, der ikke var alt for meget krampe i den. Monster krampe, mand.
So where's the pasta then? AB. Ja, I har sygt den to gange. Jeg kan ikke gøre andet end bare juler her uden at presse over hovedet. Så kommer den bare igen. Det gik så fint. Og hvor Ebbe kom. Og var vej ned i junglen der. Men lige da vi skulle op ad bum, så var den der bare. Ja. Jeg lå også nummer 1 i A, så er jeg B, undskyld. Men den krampe der, den må gerne have løbet væk. Ja, jeg tænker bare, yes, men så slap jeg af med den klokken. Bare lige op her i sidste stykke. Jeg går lidt ned ad bakke med her. Og jeg lige prøver at løse lidt op i musklerne. Ja, jeg ved det faktisk. Sådan er det jo.
kan jeg bagefter nyde. Altså, nu vil jeg ikke lave mere. Når jeg er færdig med det her, så skal der bare slappes af. Ej, jeg synes faktisk, det er ret sjovt med her lidt længere etaper. Det synes jeg, selvom det er mega hårdt. Okay, hvis de her to lige bag ved mig kommer op, så kunne jeg ligge og fikse lidt mere ved dem. Det er mig, der får op her. Thank you.
first. Jeg har en redningskrans på os at komme væk her, men der er helt søg nede nu. Nu er vi 100 km. 100 km. Små 10 km. Det var ligesom vi ser den. Gemmer den til sidst. Det er en krampe, den skal bare blive væk. Oh.
Jeg synes, det er langsomt over det her. Jeg kan simpelthen ikke stadig hjem. Der var jeg ikke på mig. Det er rigtig meget i starten, det er ikke så godt. Det er bare nede i der, vi giver. Jeg har set min holdkammerat, han skrev lige, at han var død. Jeg tror, han blev spurgt, om han ville hjælpe med at lukke nogle huller eller hvad. For at gennemføre det her bil, synes jeg. Thank you.
balancegang at finde. Der er været fremad, men heller ikke for Det er lige en tand for meget. Thank you.
over lige mig i ovnen, ham der, så kan det være, han kan køre mig til motorvejen. Jeg kunne mærke det lige før, da vi var på vej opad, men lige nu er der ikke noget. Men jeg tror ikke, der skal ikke meget til. Hvor fanden er han mig køre mig for? Bare fordi han vil sprinte fra en anden med krampe. Der er ikke meget sprint i mig i dag. Ja, det er rigtigt. Jeg hjælper lidt det der med, at man er tættere på mål. Top 10 i B. Og det er med krampe. Det er okay. Når jeg siger top 10, så er det inde på Swift Power. Jeg ved godt, der er flere B-rytter med, som er fremme foran mig, men ikke tilmeldt Swift Power. Jeg er lige fra et sted og slut. Sådan, mand. Sometime to get away.
det var også hårdt lige at det kramme, jeg troede, jeg vidste ikke lige, hvordan jeg skulle komme hjem, men jeg klarede det. Tak fordi at I kom med derude og hjalp mig igennem det her frygtelige noget. Jeg var delt med hår. Det hjælper altid, at der er nogen, der er derude. Så tak skal I have. Jeg tror, jeg vil hurtigt lukke ned her nu, og så vil jeg ind og slappe af. Ja, det sker nok. Jeg må også hilse derhjemme. Så må I se mig næste weekend. Jamen, jeg har ikke lige... Jeg har sat mig så meget i det der. Og jeg er ikke fordi det betyder så meget. Men det er selvfølgelig fedt nok, at der er nogen, der gider at støtte ens stream. Puha. Det var for hårdt. Men jeg ved hvad, I må have en rigtig god lørdag og søndag derude. På jer selv. Og tak fordi I så med nogle gange.